Vi har et billede her, som forestiller immunforsvaret ved en virusinfektion. Ja. Det første punkt her, nummer 1, det forestiller en makrofag, der fagociterer en virus, det vil sige, at den spiser den. Når den her makrofag den har spist virusen, så vil den udstille dens antigener på overfladen ved hjælp af dens MH2-molekyler, og derved der kan den så bindes til den her T-hjælpecelle. Og fordi makrofagen den udskiller et signalstof, der hedder interleukin 1, så stimuleres T-hjælpecellen til deling og aktivitet. Og alt det sker i forbindelse med, at T-hjælpecellen den opdager, at der sidder det her lille antigen på makrofagen, og den derfor kan binde sig til den. Så har vi punkt 3 hernede, og det der sker her, det er, at T-hjælpecellen den aktiveres ved hjælp af de her signalstoffer, de her små blå. Og det ved hjælp af dem, der aktiverer den flere makrofager, så de kan fagocitere flere virus. Det vil sige, at i det øjeblik, den finder ud af, at der er en makrofag, som har spist en virus, så aktiverer den flere makrofager, som så kan gå ud og spise nogle flere virus. Så har vi punkt 4 her, som omhandler B-lymfocytter. Og B-lymfocytter, de har antistoffer på deres overflade, og de antistoffer, der passer til antigenerne, de binder sig så til hinanden, som man kan se her. Herefter der udstilles antigenet uden på B-lymfocytterne ved hjælp af dens MHC2-molekyler, og det går så ind og aktiverer T-hjælpecellerne til at producere signalstoffer, som aktiverer B-lymfocytterne, så der altså kan komme flere B-lymfocytter. Når B-lymfocytterne deler sig, bliver de til huskeceller og plasmaceller, og de her plasmaceller, de kan så danne antistoffer mod de fremmede antigener. Disse antistoffer sætter sig på virusets antigener og lammer det derved. I kan se hernede. Og så æder makrofagen det her virus, som er bundet med og antistoffer også. Ja. Og så T-hjælpeceller, de aktiverer T-dræbercellen hernede, som ved hjælp af signalstoffet interleukin 2. Og den her dræbercelle, den dræber celler, som er inficeret med virus, fordi den opdager, at der er antigen på overfladen. Det er der, fordi den virusinficerede celle udstiller virusets antigener ved hjælp af dets MHC1-molekyl. Og dræbercellen, den har så et CD8-molekyl og et antigen, som den kan binde hertil. Herefter deler T-hjælpecellen sig blandt andet til T-huskeceller.